Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til episode 16 inden for Catch Your Pie SMP. Vi har et lille projekt i dag. I sidste episode der fik vi jo lavet den her. Og ja, vi skal til at have den indviet af nogle heste. Så det er det vi skal have gjort. Vi skal lige se hvor mange pladser har vi. Vi har 8. Yep, 8. Og vi har jo 2 æsler i forvejen heroppe ved basen. Så ja. Yeah. Jeg tror vi skal have den indviet af nogle andre heste. Så her har vi 2. Så vi skal have 6 heste mere. Det vil sige, nu må jeg lige se, har vi ikke nogen leads? Ellers så må vi lave nogen. Åh, nu har vi jo ikke nok leads, så. Hvad gør vi så? Så må vi vel over til slimefarmen. Skal vi lige hurtigt se, vi laver lige hurtigt. Nej, vi har heller ikke noget string. Jeg ved ikke, fordi at Mathias Danmark, han havde en mob drop, eller ikke noget mob, han havde en mob farm. Så jeg ved ikke, om han har fået sat en shop op endnu, fordi jeg har ikke været i spawn i et stykke tid. Så jeg tror lige hurtigt, vi løber over i spawn og tjekker, hvad der er sket siden sidst, og ser, om der er nogen, som har lavet en mob drop butik. Så det gør vi lige. Jeg har løbet lidt rundt i spawnområdet, og så ser jeg, at Jens han har fået sat en genbrugsbutik op hernede. Jens genbrug. Alt er gratis. Så den har han rykket herned, og jeg fandt de her, som lå i den genbrug. Så det vil sige, at vi har et lead. Eller vi er et lead tættere på at have det, vi skal have. Så ja. Der er virkelig tåget. Wow. Sært. Well, vi mangler stadig slime balls. Jeg fik noget string til at lave det, men kan vi ikke lige lave det her om til leads nu? Og jeg ved, det giver 2. Oh, det var perfekt med 8. Sådan der, 5. Så vi skal altså have en mere. Medmindre vi ikke tager dem alle sammen på samme tid. Det ved jeg ikke. Lad os lige løbe tilbage til basen. Måske er jeg lidt sent ude til at lede efter heste, fordi jeg kan ikke rigtig finde nogen. Jeg ved, at alle, eller stort set alle inde på Cassiopeia, de har en hest efterhånden. Så det der kun, hvad kan man sige? På en måde, så bliver vi også nødt til at have en hest. Hvad med, at vi ikke bare skaffer 5? Woohoo! Men vi skal ligesom først lige finde et sted, hvor der er nogen hest. Ja, det her det er sværere end jeg troede. Okay, jeg er på en eller anden måde kommet over til Beaks base. Så tror man måske der kunne være nogle heste i nærheden. Fuck man, kan vi ikke lige ændre på det op? Jo, sagtens. Og det tordner. Og der er en witch, den gider vi ikke snakke med. Jeg må hellere bare løbe videre. Er Beacon? Nej, det er han sgu ikke rigtigt. 0. Jeg er rigtig fuldt så meget med. Hvad der er sket herinde? Det er ikke så godt. Det er slet ikke godt. Bum bum. Lad mig lige. Oh shit. Oh nej. Heste, hvor er I? Jeg vil have en hest. Okay, jeg kunne altså ikke rigtig finde. What? Jeg kunne ikke rigtig finde nogen heste. Men jeg fandt den her gris her. Og en beacon til synlædende. Hvor fanden kommer den fra? Okay, der er langt ned der. Skal vi ikke lige se om ham her han kan klare det. Kan du lige hoppe derned? Hvis han ikke kan klare det, så kan jeg heller ikke. Men der er det ikke noget med, at de kun har 4 liv, og jeg har lidt mere.
Skal vi lige prøve at komme derned? Jeg vil virkelig gerne ned og se, hvad det er for noget. Okay, der er haste. Haste 2. Hvem har været i gang her? Åh, det er måske længere ned. Okay, det er lidt sært det her. Kan vi lige hurtigt blokke os op igen? Så nu lige gør sådan der. Okay. Op igen. Var det her? Det var ikke her. Hov. Hvor er det så? Det her. Okay. Iron coal. Okay, nu må vi lige op igen. Jeg forstår ikke det her. Men jeg tænkte lidt på, at om vi ikke kunne lave det. Eller ikke at lave det. Om vi ikke, i stedet for at skaffe nogle heste, så være lidt mainstream. Eller ikke mainstream. Umainstream hedder det. Og gøre det, at ja. Det kan jeg. Det kan jeg vise jer, når vi kommer tilbage til basen. Det skal nok blive rigtig godt, det her i hvert fald. Okay, jeg skal tilbage til spawn, men Beak havde ligesom ikke rigtig nogen portal. Gå nu væk. Ah, creeper! Hvorfor har den et iron sword? Lol. Nå. Men Beak havde ikke rigtig nogen portal, så vi skal løbe hele vejen tilbage til spawn. Fordi jeg ved ikke, hvad koordinaten er til min egen portal, den, eller til min egen base, den er. Hvad fanden er det her? Lol. Okay. Den grimmeste bro ever. I kunne det mindste have lavet den lidt pæn, hvis I skulle lave en bro. Men det kan vel gå an. Hvad er det her? Oh. Huh. Hvor fører den her hen? Hvad er det, hendes farm eller sådan? Nej, hun havde farm derovre. Well, hvad er det her? Jeg tror, det her det er i Chris' base. Hus eller noget. Jeg ved ikke, hvor den fører hen. Nu prøver vi lige at se. Okay, der er bro over her. Og hvad er det der deroppe? Hvad var det? Det er spawn! Yeah! Vi er tilbage i spawn. Okay. Okay. Well, vi skal. Nu skal vi bare lige finde. Nej. Okay, vi skal tilbage til basen hurtigt. Vi er nu landet i basen, og planen nu, det er egentlig bare, at vi skal have fundet nogle grise. Ja, I hørte rigtigt. Vi skal have fundet nogle grise. Vi har 5 leads. Bum, bum. Ja, planen er sådan, at vi skal være lidt anderledes end alle de andre. De fleste, de har jo fundet en hest at ride rundt på. Vi skal simpelthen have en gris. Så det er det, vi skal. Så skal vi putte sadler på alle grisene. Og så skal det nok blive rigtig smukt. Så det er, hvad vi gør. Vi skal bare lige finde nogle gris. Og så kan vi eventuelt nametagge den for, eller dem. Fordi vi har jo nogle nametags, vi har fået med at fiske. Så det kunne vi jo godt gøre. Vi skal bare lige have fundet nogle grise. Så er det nu, hvor vi finder heste, før vi finder grisene. Det kunne bare lige passe. Er der ikke mange grise, eller grise i savannen? Det tror jeg. Anything? Maybe? Okay, jeg tror, jeg vender tilbage, når jeg har fundet et eller andet, som ser interessant ud. Okay, så jeg har løbet rundt lidt, og tilsyneladende så ser det ud til at være nemmere at finde 2 sorte får, end at finde nogle grise, så det er jo bare super duper. Men ja, jeg ved ikke helt, skal vi. Okay, vi kommer ind i noget andet slags skov her. Hvad med, at vi lige løber op her til spidsen? Og ellers så har jeg en lille plan om, hvad vi kan gøre. Vi kan lave noget speedet op noget. Tænker jeg, det har jeg aldrig prøvet før nemlig. Jeg har aldrig rigtig speedet andet op end mining. Så måske skulle vi prøve at speede lidt op, hvor vi skaffer nogle grise. Det kunne måske være meget sjovt at se. Så det prøver vi. Er I klar til noget
Speed. Okay, alle sammen, vi har fundet nogle grise. Ja. Yeah. Og det var på den mest mærkelige måde, vi fandt den. Nu skal vi bare lige have skaffet dem her med hjem. To delfiner, tænker jeg. Jep, jep. Kom. Mine små disciple. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor jeg bor henne. Oh, shit. Well, det må være... den der vej. Så kan vi ikke lige få dem her med her. Kom, kom. Okay. Jeg tror, jeg vender tilbage, når de her fyre, de er hjemme i basen. Så ja. Vi ses. Lige om snart. Straks. Ja. Woo. Jeg ved, hvor jeg er nu. Yay. Vi skal bare hjem nu. Men det mangler vi ikke et lead. Nevermind. Det er hvad der sker, når man skal fragte grise. Kom med. Kom, kom. Well, der tager vi også med. Hvor ser det dumt ud, det her. Hvad sker der? Nej. Det var tæt på. Shit. Kom, kom. Vi skal hjem nu. Yep, yep. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Okay, vi har alle tre snore. Jepper. Jamen, det kører da bare, det her. Easy peasy lemon squeezy. Går ni med? Der var en, der lige hurtigt hoppede af. Kan vi jo ikke have. Lead. Kom. Nu skal vi hjem. Og have bacon. Jeg mener hjem i stallen. Og have det varmt. Oh shit, hvordan får vi dem op her? Well, kan man ikke løbe... Ej, det er noget lort, det her. Okay. Hvad gør vi? Det må jeg lige. Hvorfor skal de her grise dø? Vi har kun én gris tilbage nu. Okay, alle sammen, jeg har fundet en gris. Ja. Yeah. Jeg har faktisk fundet to. Well, nu skal vi lige have fragtet den her hjem. Der er også gris derovre. Nej. Hvorfor løb vi så langt væk i starten? Well, ham her, han skal lige hurtigt hjem, og så kan vi begynde at sådan breed dem bagefter. Det var så vores sidste lead. Nej. Kommer du med? Ja, tak. Kom så. Der var monster over det hele. Kommer han med herover? Yep. Godt. Okay. Så vi skal have den op her, uden at den dør. Igen. Stadig med. Nope. Okay. Nu bliver det spændende, om vi kan få den her op. Der ligger jo lige her. Nice. Okay, to leads mere. Okay, det første vi gjorde, det var, at vi skulle have den op her. Godt. Kom nu. Ja, tak. Og så fik vi den over
herovre. Ikke fald ned. Nej, nej. Væk med dig. Det var... Var det op her? Ja, det var det. Kom så. Og så er det egentlig bare op her. Det burde den sagtens kunne. Det var det nemmeste af det. Ja, vi har den. Okay. Okay, kom herned. Bum. Bum. Ja, to grise. Woohoo, nu skal vi have dem ned i ting-ting-stallen. Og vi skal også have nogle sadler på. Skal vi lige se, hvor mange sadler vi har egentlig? Det er jeg lidt spændt på at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er perfekt. 6 name tags. Well, vi skal have to mere. Tror jeg. Hvad mindre det kun er alle grisene, der skal... Wow, hvad er der lige sket her? Du kommer lige tilbage her. Sådan der. Yes, yes. Men vi finder da en løsning til det der dernede, så ja. Det må vi lige få gjort. Okay, så planen den er egentlig bare, at vi skal have breedet dem her så meget, at der kommer grise i alle foldene. Nej. Du må gerne lige gå. Vi skal have noget lys op på dem her. Men hvor mange har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ej, vi har 5 fakler. Nå, never mind. Well, jeg har nogle guldrødder her. Vi lige hurtigt have dem. Jeg tænker, jeg da godt, I vil. Ja, ja. Og så kan jeg også lige få dem her på. Bum. Og bum. Simpelthen. Så skal du lige hurtigt ud af folden. Nej, vent ikke dig. De her, de er dem der, der... De her breeder-konger. Kom. Kom, kom. Du skal herind. Sådan der. Sådan bliver vi bare ved, indtil vi har... Helt over til den her fold, hvor vi så til sidst så bare flytter den der derover. Og så har vi fyldt det hele op, og vi skal have nametagget dem alle sammen. Så jeg vil gerne have jer nede i kommentaren til at skrive navne til alle dem her. Den ene, den skal hedde... er det ikke dinnerbogen eller sådan noget, så får man den til at vende på hovedet. Det skal den ene i hvert fald hedde. Og så må I finde på navne til de faktisk 7 andre, fordi hestene, de skal også have nogle navne. Så I må lige skrive, om I giver navne til grisene, eller om I giver navne til hestene, når I skriver navne dernede. Men jeg vil gerne have jer til at skrive navne nede i kommentarfeltet, og så bliver det måske jeres navne, som de kommer til at hedde. Jeg har tænkt mig lige, inden vi afslutter episoden, og nu skal jeg lige se. Kan jeg ikke finde noget fancy? Jeg bruger bare det her. Det er fancy nok for mig. Så laver vi sådan en her. Nu ved jeg så ikke lige, hvor mange kommentarer der kommer. Nu gør vi bare sådan her. Tror det er fint. Det er 6, 12, 18 kommentarer. Well, skal vi lige hurtigt lave sådan, så der kan være 24. Ja, altså, det kan godt være, der er nogen, der skriver flere navne i en, ikke? Men... Så laver vi sådan en her væg her, og så kan I skrive navn, så laver jeg dem op på et skilt til næste episode, og så må vi se, hvad for nogen vi vælger. Men indtil næste episode, så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil sige rigtig, rigtig mange gange tak, fordi at I har set med i den her opdagelsesvideo-noget episode. Jeg håber, at I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et like. Det vil gøre mig super, super glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej, hej.